Belgien. Og har vores første track day hernede på en ordentlig racerbane. Vi har kørt nogle runder i Scirocco, og det går super godt. Konditionerne er helt fantastiske. 16-18 grader. 19 er vi faktisk nået op på nu. Lige på den her runde er der ikke så meget trafik, men ellers er der relativt mange biler hernede, som kører rigtig stærkt. Mega fed bane med masser af afkørselsmuligheder. Jens, der giver den gas. Legekammerat foran, som giver os lidt problemer med i svingene. Til gengæld så er vi ham på strækkene. Skal være velkommen til at tage en omgang her. Banen er cirka 4 km lang. Så det er en femtedel af Nürburgringen, men den er langt hurtigere at komme rundt, fordi den kører meget hurtigere. De kører ind i højre siden. Yes, der er afkørsel til pitområdet. Det findes inde i højre side her. Der kommer man ned i bunden, hvor der er et lille chikane. Ja, et ordentligt ryg, når man kommer. Desværre er vi så lige en radical, der kom nedenom her. Irriteret lige lidt farten her. Han kører ikke helt så stærkt, som han ser ud til. Jeg ved ikke hvorfor. Heroppe af den her lange side, der kommer man op på cirka et par 100 km i timen. I den her bil. Jeg er lige blevet overhalet af en Ferrari lidt før, som er utvivlsomt havde en noget højere udgangshastighed